Studiestartsundersøgelsen. Hvad er det, og hvorfor er det så vigtigt, at du svarer på den? Studiestartsundersøgelsen afvikles i slutningen af første semester. Den består typisk af 12-16 spørgsmål, som du kan besvare relativt enkelt. Undersøgelsen omhandler hele første semester og fokuserer blandt andet på den feedback, du har modtaget på dit faglige arbejde, på de sociale aktiviteter, der har været, på holdets time, samt om du har modtaget passende information. Spørgsmålene kan dog variere fra år til år. Du har også mulighed for at afgive kommentarer. Svarene fra studiestartsundersøgelsen bliver brugt flere steder. Svarene bliver brugt af fakultetets studiestartskoordinator Allan i den samlede evalueringsrapport af studiestarten. Jamen, jeg bruger svarene fra studiestartsundersøgelsen i mit arbejde med at koordinere studiestarten på det tekniske fakultet for vores nye bachelor- og diplomingeniørstuderende. Jeg bruger den for eksempel til at forhandle budget med fakultetets ledelse. Som et konkret eksempel kan jeg nævne, at jeg har på baggrund af svarene fra 2018-undersøgelsen har nedlagt en ordning, kontaktmentorordningen, som de nye studerende ikke fik maksimalt udbytte af. Og så i stedet for at kanalisere pengene over i mere hygge i holdets time. For eksempel mere kaffe og kage og slik. Svarene fra studiestartsundersøgelsen bliver også behandlet i uddannelsesudvalget for din uddannelse. Derudover indgår svarene i andre tværgående fakultære fora og ved et årligt statusmøde mellem den enkelte uddannelses- og fakultetsledelsen. En måde for fakultetet at få studenterperspektiv på er gennem studiestartsundersøgelsen. Studiestartsundersøgelsen er en måde at kvalitetssikre hele første semester på, og det vil dermed sige studiestarten, men også holdets time. I uddannelsesudvalget, der sørger vi for at kvalitetssikre hele uddannelsen, og det betyder, at vi skal have noget feedback fra første semester, så vi kan sørge for, at mentoren har noget os at give lige så god oplevelse til kommende studerende. Den her oplevelse her til de kommende studerende er kendt med den samme som nu, men den kan også blive forbedret. Og det er derfor, at feedback som ris og ros er ret vigtigt for, at vi i uddannelsesudvalget kan sørge for at evaluere på det, og det er det, vi rigtig gerne vil. Det er derfor, det er så vigtigt at få svaret på den. Dine input er altså med til at sikre, at næste års studerende oplever en endnu bedre studiestart. Svarene fra studiestartsundersøgelsen kan dog kun bruges i de forskellige udvalg, hvis svarprocenten er høj nok. Det er derfor yderst vigtigt, at du og dine medstuderende svarer på undersøgelsen. Svarene fra studiestartsundersøgelsen kan du finde på stu.dk/techqual. Her kan du også finde rapporter på hvert uddannelses studiestartsundersøgelse helt tilbage til 2015. Tak fordi du så med.